Jeg er vildt glad for at vide, at det her sted eksisterer, fordi det gør, at jeg er mindre bange for at blive gammel. Jeg vil blive gammel her. Slottet er et hjem. Et plejehjem, hvor der skal være plads til alle. Og hvad med i forhold til, at det er et LGBT+ plejehjem? Ja, hvad for noget? Det forstår jeg ikke rigtigt. Hvordan er det at bo her, velvidende, at vi har sådan en profil? Ja, der foregår forskellige ting, og jeg synes, det er hyggeligt, og folk de er søde og rare, og her befinder jeg mig godt. Vi har jo også mange beboere, som ikke har noget at gøre med LGBT, ja. Men som synes, det er virkelig festligt at være en del af, når der er drag bingo eller parade i de gamle by. Jeg sådan, støtter virkelig meget op om det på en anden måde, end de nok tidligere har gjort. Men man kan være, som man er. Det er også okay bare at være enormt hetero. For mange, mange år siden var der en beboer, som sagde sådan, hold da op, det minder mig jo om et slot, det her. Og jeg synes faktisk, det er et ret godt navn på sådan et slot, der kan alt ske. Ikke? Og det er måske også fra en anden side, hvor det ikke har... Nogen ikke har kunne springe ud og være den, de har lyst til at være. Og det giver simpelthen rum her til, at der ikke er nogen, der peger fingre eller stiller spørgsmål. Jeg håber, at der kommer flere med det her slags arbejdsplads. Det er lidt anderledes end så meget. Det er anderledes. Ja, det tror jeg, det er. Det er jo et slot. Ja, det er det. Jeg er meget glad for at bo her.